tror, jeg vil mit klaver. Men I kan bare ikke se det. Men jeg kan faktisk vise jer, at jeg faktisk har et klaver. Jeg skal vise jer det. Der. Så. Og i dag vil jeg prøve at spille Happy Birthday level ind. Og jeg har altså Happy Birthday lige her. Men what is going on here? Ja, det var sådan lidt. Det er så godt, hvis man får kameraet. Men jeg starter ud med der 2 appelsiner. D. Nej, det er C, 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 D, C, F, E, C, C, D, C. Og så kan den bare videre. Nå, er vi klar til at høre det? Ja, jeg kommer tilbage, når jeg har øvet mig lidt. Så er vi bare klar. Og nej, jeg tænkte ikke, at det her det kunne blive sådan en 2 minutter lang video, ligesom alle mine gamle videoer. Men vi skal prøve at lave med nogle andre forskellige sange. Vi står på sådan en her. Så kan vi lægge sådan en der, sådan en der. Ja, sådan en kan vi også godt lave, men jeg tror faktisk, at vi prøver lige hurtigt den her. Er I klar? 3, 2, 1. Ja, jeg tager ikke den helt, fordi jeg har kun lært den der syge. Nu tænker jeg bare, at jeg tager. Skal vi ikke prøve den her? Hov. Ja, jeg vil også lige hurtigt tilbage, fordi jeg vil nemlig gøre med den her rigtig hurtigt. Fordi jeg tænker, at det er den, som er den. Nu trykker jeg bare lige hurtigt på sådan en song, og så player den. Og så kan man også... Wait, what? Wait, what? Good. Grand piano. Nej, det er i hvert fald ikke den. Bum, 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 bum. Det her er den rigtige. Så det er den rigtige, men det er det bare mig, som spiller, men før var det keyboard, som spiller. Nu er jeg lærer, så vi ses igen. Ja, okay, jeg havde lidt gået op her. Ja, der gik styrke sådan en time eller 2. Ja, jeg skal lige ud på den igen. Min yndlingsdel er det her sådan. Det er min yndlingsdel.
skal prøve på den her. Nej, den er for simpel. Den her. Fejl kan jo ske. Jeg vender tilbage. Jeg er tilbage. Jeg skal faktisk lige vise jer noget. Det er så hurtigt at slå på den. Ej, det er ikke den. Jeg skal lige hurtigt have noget guld på mine hænder igen. De ser ret flot ud. Ved du hvad? Jeg har nok lige min sangbog, fordi så kan jeg finde nogle rigtig bedre sange. Are you kidding me, man? Det er helt sådan lidt mutter. Prøv lige at holde med den her. Oj, den er jo ikke let. Den der er tre små kineser så på plads så og kiggede på kontravejen så og spillede 1, 2, 3, 4, 5, 6 så og spillede 1, 2, 3, 4, 5, 6 så og spillede for lige holde op. Det nej. 3 små kineser sad på plads sad og spillede på kontrabas. Så kom en betjent over det, hvad der var hent. 3 små
jeres 3 små kineser. 3 små kineser. 3 små kineser på højbroplads. Altså, vi skal altså lige holde på den der. Vi skal løbe rundt igen. Jeg sætter mig bare ned, men man kan bare ikke se noget. Synes I, at jeg kan lyde ligesom det er et F. Altså med E. D. C. H. A. G. F. Ja, så kan vi ligesom E prøver vi. Nej, nu prøver vi med C. Hvor det kan lidt sådan. A. G. F. E. D. C. Den. Måske. Der spiller jeg faktisk 2 noter. Så jeg skal prøve at se. Okay, nu skal vi lige prøve at se, om jeg kan lave do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Fordi jeg har gået til kor. Re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Okay, skal jeg prøve at gøre mig rigtig umage med den her.
tand døber. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Ready, du prøver at gå op for do, re, mi, uden at sige do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Nu vil jeg bare prøve. Jeg vil bare prøve at nynne det nu. Nå. Den her synes jeg faktisk lyder allerbedst. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Jeg er rigtig god til at synge, jeg er selv god til kor til. Undskyld, hvis man altså ikke kan høre så meget af den her lyd. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do. Okay, nu håber jeg altså ikke, at det bliver copyrightet. Og nu skal jeg prøve alle de sorte noder. Det var en B. Det her er det allerlaveste, jeg kan gå. Men det var mit klaver. Nu skal jeg løbe på at lave det skildrede ansigt. Jeg varmer lige mine øjne op. Ja. Nå, men det her blev en rigtig lang video. Og I skal altså takke mig, fordi det er aften. Klokken er... Vi tager ikke lige hurtigt billede.
16, 37. Men jeg har dog ikke spist af den små. Nu har jeg sluttet. Hvis I altså gerne vil se mere af det her, så smid et like og subscribe. Ja. Det skal jeg gøre derude. Det her bliver en så lang video, så undskyld, hvis at det altså bliver en lidt for lang video. Så jeg håbede altså, I hængede på her til sidst, fordi at, ja, jeg vil rigtig gerne vise mine toner frem, fordi at jeg kan synge rigtig dejligt. Så jeg vil, ja. Jeg vil bare lige holde lave en sidste gang. Nu skal jeg lige hurtigt prøve. Meget jazz. Hov. Jeg kan faktisk lave den her. Hvis I altså gerne vil se mig play Rush E, så skal jeg bare lige hurtigt smide et like, hvis jeg lige altså gerne vil se mig spille Rush E. Jeg kan godt, jeg skal bare lige hurtigt. Jeg viser jer meget lidt af den. Så får I den her. Jeg vil lige hurtigt på en anden, ikke? Nå, men tak fordi I små. Det bliver en næsten 20 minutter lang video. Vi ses. Hej.